Action. Goddag, Monk. Nej, jeg vil sige goddag, Monku. Halløj. Ja, det kan være, vi lige skal tage den om. Det må vi lige tage forfra igen her. Goddag og velkommen til Monku TV. Og velkommen hjem i min stue. Og jeg er John. Jeg er en gammel fattig YouTuber. Jeg har lavet mange videoer i dag, det er rigtigt. Men jeg laver stadig videoer for sjov skyld. Og jeg gør det også for at holde mig i gang. Jeg er en ældre mand, og jeg bor alene. Jeg gør det også for at holde mig i gang. Yes, jeg ved godt, der ikke sker så meget, men der er lidt sker der. Yes, jeg vil godt sige til jer, som subscriber til Monku TV, som godt, I ved godt, jeg ikke tager imod donationer. Det er, fordi jeg modtager pension. Jeg modtager en pension for det offentlige, og jeg er så lidt forsigtig med, hvad jeg begynder sådan at modtage. Jeg har altså min indkomst fra min YouTube-kanal. Jeg må godt have en indkomst, udover min førtidspension. Jeg skal tjene, tror jeg, helt op over 70.000 om året. 75.000, 76.000. Må man tjene, før der skal fratrækkes penge. Men hvis I vil støtte Monku TV, så hvis I ikke har vildt travlt, så se reklamerne på, lad være med at bare skip reklamerne på Monku TV. Så hvis I gerne vil støtte mig, og støtte min YouTube-kanal, der er jo tit en eller to reklamer i starten af videoen. Så hvis I, det kun er sådan noget, der varer til 20 sekunder, så brug den tid og bare lad det køre, fordi det er jo med til at generere en lille smule indkomst. Jeg laver mange videoer, det er klart. Hvis jeg kan få et par kroner ekstra fra hver video, det giver jo lige pludselig mange penge på en måned. Og bare få 100 kroner, det hjælper mig lidt. Så, men der er altså også nogle mega lange videoer. Der er en eller anden ung mand, sådan en sælger, der har sådan noget consulting.com eller andet, og han laver også nogle videoer på 12 minutter og 10 minutter. Jeg skal selvfølgelig ikke se sådan nogle lange videoer, men det er kun også nogle mindre videoer på 10, 20, 30 sekunder, så brug tid på det. Ellers vil jeg bare sige god aften til jer. Jeg har lavet mig, jeg er faktisk lidt træt, så videoen skal bare være så lidt kort her. Yes, cut.